Der var ingen sex som den første gang, vi havde sex. Du var så smooth i dit køkken, løghakkende til P6 Beat. Og jeg var bange for at blotte min krop. Jamen Kasper, det er herinde, vi skal sidde ja. Og få en sludder. Er det nødvendigt at være så blottet? Det føles nødvendigt i den her bog. Hvis jeg vil snakke om det her og leve med et handicap, så synes jeg også, at så måtte jeg også prøve at få så mange nuancer med. Det var et erfaringshierarki, som jeg var alene om at tænke på, hele tiden at tænke på. Og så begyndte jeg at skrive mere og mere om det at have og leve med CP. Da jeg læste de første par sider i bogen, der provokerede du mig en del. Men det er jo fordi, jeg tror på, at kunst er vigtigt i forhold til den måde, vi har indrettet samfundet på. Den måde, vi for eksempel opfatter den handicappede krop. Men jeg tror, det gik ok, da du endelig tog mig med ind i din seng, selvom jeg følte mig meget som en crash test dummy. Det kan godt være, at jeg er spastisk digter, men jeg er også bare digter. Det er et mål for mig, at hvis man har et handicap, så bliver man accepteret som den person, man er. Da du sagde, kan du ikke bøje knæene sådan her? Det gælder om at få en normal krop, eller at kunne lade som om, man har en normal krop. Ja. Hvis man kan det, så bliver man rost for det. Det er jo et problem. Ja. Og jeg vil gerne snakke om det handicappede som noget fælles ude i offentligheden, for at prøve at have en debat om, hvordan alle kan være begrænset på forskellige måder. Og derfor er det ikke så unormalt i virkeligheden at have et handicap.